du været udsat for racisme? Jeg har været udsat for meget racisme. Meget. Jeg har boet i 10 år i Afrika, og jeg har boet 20 år i Danmark. Og i Afrika, der oplevede jeg racisme både fra hvide, fordi jeg var mørk, og fra sorte, fordi jeg var lidt lys. Og i Danmark har jeg fået racisme, fordi at jeg var mørk. Ja, jeg var yngre. Ikke i mit voksenliv, men jeg var yngre i skolen. Ja, det har jeg på Facebook, hvor folk har skrevet sådan nogle latterlige ting af de sorte sviner sådan på Facebook og skrubt derhjemme sit eget hjemland og sådan. Det har jeg. Ja, det har jeg. Hvordan? Da jeg var yngre, jeg kan tydeligt huske, at der var en episode i Føtex, hvor jeg var sammen med min mor. Og så var der en dansk mand, der lavede nogle tegn og efterlignede vores sprog. Og han fulgte efter os. Min mor svarede ham tilbage. Og så var det så, at hans kæreste dengang, hun hævde ham så væk. Og så kan jeg huske, da jeg så gik på Vesterbro, hvor jeg voksede op, der var der en mand, der cyklede hurtigt forbi mig, og jeg havde ryggen til. Så råber han til mig, sorte svin, og så cyklede han bare videre. Har du oplevet vold af racistiske årsager? Ja, jeg har oplevet, at nogen har slået mig, jeg har oplevet, at nogen kaster sten efter mig, jeg har oplevet, at nogen kaster flasker efter mig. Så ja. Ja, det har jeg også oplevet. Noget overfald, dengang jeg var ung, der var nogen, der hed Grønjakkerne. Og der havde bare et par episoder, hvor de var lidt efter mig. Nej, det har jeg ikke. Føler du dig tryg her i Danmark? Ja, det gør jeg. Ja. Nej, ikke lige pt. Altså efter det, der skete her i weekenden. Så nej. Føler du dig velkommen over jer? Nej, det gør jeg ikke. Altså, det er ikke fordi, at jeg er længere. Det var mest, da jeg var yngre, jeg oplevede mange ting. Men det er ikke altid, folk behøver at sige noget. Det kan også bare være et blik. Det kan være små ting, der gør, at man ikke føler sig velkommen. I dag gør jeg, ja. Men da jeg var yngre, gjorde jeg ikke altid. Ja, på en måde kan vi godt. Føler du, at der er forskel mellem dig og en hvid person? Ja, der er forskel. Tak for det. Og føler du, at der er forskel mellem dig og en hvid person? Jeg har svært ved at skelne det mellem hvid og sort på den måde. Jeg synes, det er meget mere nuanceret. Men der er selvfølgelig nogen, som der ser anderledes på mig, som jeg fornemmer. Og så på den måde, så skaber det afstand. Og ikke synes det, altså, men umiddelbart synes jeg ikke, at jeg føler mig meget respekteret blandt andet alle. Og sådan det. Men det er også, hvordan man selv ligesom bliver sig ad, ligesom finder frem til det. Tak for det.